Det er første år, vi er på camping. Så de synes, at de laver så meget for børnene. Der er alle slags mennesker. Ung og gammel og høj og lav og fra alle kulturer. Og det er jo fantastisk. Det er meget hyggeligt, for man lærer mange nye mennesker at kende. Og altså, man er ikke sådan helt ens, det kommer fra andre lande. Jamen, jeg synes, det er dejligt at være i hvert fald oppe i poolen. Frigård Camping, det er jo en stor dansk campingplads, som har eksisteret i mere end 40 år faktisk. 1968 startede vi. Det er en familiecampingplads, som har helårsåbent, og som har hovedparten af vores gæster, det er danskere, som skal på ferie og ned og opleve Sønderjylland og opleve Sydslesvig og ikke mindst Flensborg. Vi har valgt Frigård Camping, fordi at, der er så meget for børnene hernede. Ja, vi laver mange ting, men vi huller hopper, og vi er tryllekunstnere, og vi jonglerer. Det er sjovt, fordi der er mange ting, man kan lave. Altså, man kan være i poolen og hygge sig og på legepladsen og bare være sammen hjemme ved hinanden. Ligesom i aften kl. 7:30, der kan man riste skumfiduser og snobrød på bål hernede i hullet. Der er mange ting, man kan lave. Familiecampingplads, det er jo en campingplads, hvor familier kommer og holder ferie, og hvor børnene har det godt og hygger sig og er glade, og hvor forældrene kan slappe af. Og det er ligesom det, der er meget af grundideen i camping i dag. Og man oplever en anden form for familiehygge, synes jeg også. Ja. Altså, man sidder og spiller, i stedet for at det hele bare foregår digitalt. Man er på computeren, så kommer man hinanden ved. Jamen, det er jo hyggeligt, og man kommer nemt til at snakke med en masse nye mennesker, og børn de falder jo i snak med nogen hele tiden herude, så de får en masse nye legekammerater. Og i at vores campingplads den er så stor, som den er, så har vi også muligheden for at tilbyde en bred vifte af aktiviteter. Det kan være det, som vi har lige nu pt. I uge 30, sådan en cirkusuge. Mine damer og herrer, trylletruppen, pif, paf og puff! Artisterne, de kommer og øver, og det er jo selvfølgelig børn her fra campingpladsen. Det er helt nye artister, der aldrig har prøvet det før, men vi har jo været her i 8-9 år efterhånden, så vi har faktisk også rigtig mange gamle garvede artister. Vi har tryllekunstnere, vi har klovner, vi har jonglører, ethjulsartister, fjollepander. Og det er svært, men når man først har lært det, så er det ikke så svært. Vi mærker jo ikke, at børnene er her. Jo, til spisetiderne. Men ellers så er de jo simpelthen rundt på pladsen og deltager aktivt i det hele, hvad der er her. Så udover det, så har vi jo en dejlig stor swimmingpool, som på mange måder er nerven også i sådan en stor campingplads. Fordi uden en god pool, tror jeg heller ikke på, at en stor campingplads i dag vil kunne trække så mange mennesker. Fordi vi har godt nok en fantastisk strand hernede, et dejligt fjordvand med blåt flag. Men folk vil i poolen. Jamen altså, den er jo fantastisk, når man også bare kigger rundt. Altså, der er jo stemning fra morgen til aften. For voksne har vi også en del aktiviteter, og det er blandt andet vores torv hernede foran vores reception og butik, hvor vi har musikarrangementer hen over hele sommeren med forskellige orkestre, der spiller, og det kan både være til hyggemusik, det kan også være til lidt dans og en lille svinghop. Vores beliggenhed tæt på grænsen, 3 km øst for Kruså, 8 km fra Flensborg, betyder utrolig meget, at vi er et rigtig godt udgangspunkt for at se Sønderjylland. Det er utroligt flot hernede. Og vi har været på nogle vandreture også over til Lille Oksø og Store Oksø, og jo, det er rigtig flot.
En anden måde at campere på, det kunne jo også være at leje en hytte. Vi har haft hytter her på campingpladsen siden begyndelsen af 80'erne. Det har så udviklet sig nu til, at det er hytter på 30-35 kvadratmeter. Rigtig veludstyret med køkken og bad og separat soveværelse. Så det er også en meget populær måde at komme ud og få del i alt det, der er og findes på en campingplads. Vi har jo åbent om vinteren. At sidde i fortelt om vinteren, og det sneer udenfor, det er fantastisk. Og vi er faktisk den campingplads, der igennem rigtig mange år har flest vintercampister. Vi har ikke haft lukket en dag, siden vi åbnede i 1968.